Så er vi tilbage i Tivoli Friheden igen, og rigtig hjertelig velkommen til denne her uges kalender. Hvad kan vi byde på af gode og spændende oplevelser? Jo, det er sådan, Tivoli Friheden på torsdag, eller rettere sagt Hermans Teater på torsdag, slår dørene op til Café Hack-programmet Café Hack vælter byen. Det er Søren Dahl, der er radiovært, som har taget en tur rundt i de danske kulturhuse, og nu hans tur landet her i Hermans Teater. Med sig så har han nogle gæster, som han vil sidde og stille nogle spørgsmål, og det er i denne her omgang Burhan G., det er Poul Krebs, og så er det dynernes konge, Lars Larsen, som vil sidde på scenen under optagelsen af Café Hack vælter byen radioprogrammet. Så der er mulighed for at komme forbi og opleve, hvordan man laver et radioprogram. Og til hver billet, som man kan købe inde på hermansteater.dk, ja, der følger der selvfølgelig et glas velkomstbobler med. Og har man lyst til at nyde restaurantterrassens lækre buffet inden, ja, så kan man også tilkøbe den. Det hele, det starter 19.30 her på torsdag. Fredag er som sagt på denne her tid af året altid i koncertens tegn. Kom til fed fredag i Tivoli. Det er nemlig fed fredag, og denne her gang, så er det ikke én kunstner, vi har programmet, så er det hele to. Det bliver nemlig en dobbeltkoncert. En med Vafante og en med Eggerston. Når man er kommet godt hjem, så har man måske lyst til lidt flere oplevelser dagen efter. Og lørdag, ja, der er det altså dansen og igen musikken, der får lov til at tage over. Vi har for fjerde år i streg inviteret den kongelige balletskole for Holstebro indenfor. Og i år, ja, der er det faktisk deres danseopvisning og show, Stjernestøv. Det er en hyldest til nogle af de store musiklegender, der har været igennem tiden. Det er Elvis Presley, Bill Haley og Amy Winehouse, blot for at nævne nogen. Åh, så jeg tror også lige, jeg skal huske Michael Jackson. Så der er virkelig dømt dans på scenen her i Tivoli Friheden. Søndag, ja, det er ugens sidste dag. Men det er ikke hvilken som helst dag. Det er faktisk en dag, vi sætter et rigtig stort kryds hen over. Og hvorfor? Det er fordi, det er X-Factor dag. Det er faktisk denne her dag på søndag, der kommer nummer 1, 2 og 3 fra dette års X-Factor. Så det bliver et glædeligt gensyn med Kristen, Karoline og drengene Wasteland. Så jeg vil bare have lov til at sige, kig forbi Tivoli Friheden. Det bliver en kanon uge med masser af underholdning og noget for alle. Vi ses.